Ham er, han hack. Wow. Speed hack. Eller, what the f... What? Overvej lige det der speed hack. Kom her, lad os se, jeg bruger det. Bare vent til han køber noget godt. Så lad os se ham i action. Ja, bare brug kill over. Okay. Oh my god. Please bare se. Prøv at se. Og hans hack virker ikke engang. Det er det værste. Sådan her igen. Der er det speed hack. Ja. Han er ikke killer på lige nu, kan man se. Og så er jeg lidt glad med at dør, jeg vil bare gerne have ham bandet. Og han er meget hurtig, kan jeg se.